mod de blå husar. Med Gita Nørby, Lone Hertz og Susse Vold, som alle drenge må elske. Melder Charlotte Parstorff til tjeneste. Handel! De skal i løbet af de 8 timer, hvor de rider 40 km, drikker 3 flasker champagne, yderligere have tid til 2 kærlighedsaffærer hver. Jeg mener kærlighedsaffærer i ordets mest udstrakte betydning. Det er det, hurra for de blå husarer med Dirk, som alle piger og heste må elske. Du kan da godt sige til dem, at jeg er parat. Frida! Ja, hvad er der? Jeg er hverken gift eller forlovet. Det vil jeg nok sige. Du har mig. Hvad er det? Du har aldrig nogensinde friet til mig. Har jeg ikke? Nej. Nå, spøj til siden. Altså, han indestår med sit liv, for at der ikke sker noget ureglementeret, mens jeg er borte. Forstået? Ja, vel, Rost. Det vil altså sige, at du med iskoldt blod vil sende mig, din tilkommende ægtemand, lige i armene på et vildt fremmed fruentimmer. Hvor er du dog dum? Jeg er knust, jeg er færdig. Jeg skal bruge et par damer med det samme. Kan de ikke hjælpe mig? Har de ikke en mor? En kone eller et par tanter? Så, så. Nu skal vi jo ikke gribe til desperate yderligheder, vel? Au! Hjælp! Hvad foregår der her? Åh, nej. Ikke det. Nej, du må ikke se på mig. Hvorfor må du så se på mig? Jamen, det er noget andet. Hurra for de blå husarer, som alle piger elsker. Hvordan kan det dog falde dig ind, Charlotte? Hvad har du lavet? Ja, gæt en gang. Alle familien har vi drømme og mål. Lad os ikke en skål for en idé. Nej, lad os gå det for præst. Nej! Præsten starter! Den var den. Herre Rustel, de må finde mit ulykkelige barn og redde hende fra dette udyr. Og bringe hende tilbage som jomfru, hvis det er muligt. Hurra for de blå husarer!